Mine boller klør. Hvad? Mine boller klør, siger jeg til dig. Du må hjælpe mig. Klø. Ja, okay. Men hvad skal jeg gøre? Klø for helvede. Det klør altså. Jeg kan ikke holde det ude længere. Det klør. Hjælp mig nu. Klø. Klø nu. Hjælp. Klø mig. Min ven. Der kommer du. Klø mig. Lige bollerne. Ja, du kan. Hvad siger du? Se, det er ham den fede. Det her det er mit pornblad, dem kæreste eje. Den tager jeg. Hånden på pikken og sig efter mig. Jeg, Simon, sværger hermed at synge fissesangen. Fissesangen? Ja, fissesangen, som min mor ville have sunget den. Er det så svært at få ind? Men her kommer den. Jeg slikker fisse. Jeg vil også slikke din. Og skal du tisse, vil jeg drikke din urin. Jeg slikker fisse. Jeg vil også slikke din. Og skal du tisse, vil jeg drikke din urin. Det er min ven, det er ham der er den fede. Nu går jeg. Hvorfor venter du ikke lige? Jeg vil da også gerne slikke din. Ved du virkelig det? Det er det mest romantiske, jeg har hørt. Yeah!